Har I cyklet meget ellers? Nej. Nej. Jeg startede lige i oktober sidste år, ikke? Og så, Okay, ja. så blev det så meget vinter, at vi har det holdt stille, ikke? Jo. Så det. Der er det i hvert fald godt vand. Jeg falder ud af den røde. Åh, for helvede! Det var det, jeg sagde sidst. For helvede. Shit. Sæt dig for fanden. Hvor skal vi hen? Åh. Jeg fyrte med kål. For helvede. For helvede da. Jeg pumpede den så hårdt, mine arme kunne klare. Det er kun på landevejen, det giver du. Oh shit, Benjamin, for fanden, der er jo ikke noget luft i, altså. Mere ud, siger du. Allan, du skal huske på, at vi to vejer 100 kilo, ikke? Det må være lidt. Til sammen, eller hvad? Ja, det må være på vej op og ned af vægten, så. Ah, den er måske lidt blød. Hold nu kæft, mand. Jeg ved ikke. Det er lige meget, vi har ingen pumper. Åh, jeg har faktisk en pumpe. Ja, jeg har Vi tyrter. Vi kører! Helvede, pakker. Nu går det kraftigt med nederbakke, det bryder mig ikke om. Ja, det skal være mere luft. Åh. Satan. Kan H12 ikke friske? Er vi klar til næste, eller skal vi have en puste til? Ja, vi kører. Vi kører.
Det er Mathias. Ja, det er klart. Shit. Jeg skal lige se, hvad der er for noget hop, du taler om. Ja, altså ikke sådan. Jeg er faktisk ret godt billig. Oj. Ja, det var en bedre idé. Hansen. Åh, shit. Hvad sker der her? Vi holder pause lige her. Kom så, Madsen! Ja! Åh! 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 Jeg har styr på mig selv her. Go, go, go! Se Rasmus Hansen. Røvtur. Kør bare! Røvtur. Kør bare! Ja. Hvad så er det sidste stykke? Det sidste. Ej! Au! Gren! Fuck, du bremser meget nu. Ja, helt vildt, mand. Det er altså juler jeg bare opad. Og det gør lille purk også der. Hold da kæft, mand. Er du sindssygt ikke, han kørte hurtigt, ham der? Hvad skete der der? Hvad fanden sker der med de der små? De vejer jo 40 kilo, mand. Lav tyngdepunkt. Og de har aldrig drukket en øl eller haft sex med en kvinde. Eller røget smager. Møgunger. Skal jeg lige flytte mig her? Hov. Så jeg købte Specialized bukser også. Det er så flot. Enten at køre forrest, eller bare holde dig langt væk. Hvorfor er det, de er ikke... Fordi, hvad skete der sidst, vi cyklede sammen? Du brækkede låret. Godt. Hvad var det for et argument? Det var kraftigt med låret. Åh. Hvor skal jeg flytte mig hen til? Må jeg komme med? Nej. Hvorfor ikke? Mads, jeg gider ikke køre med. Hold nu kæft, Rasmus. Men det gider jeg ikke. Du er en idiot. Skal du med ud i morgen? Ja. Godt. Åh. Åh. Super. Den anden. Kom så med. Gå. Nej, du. Nej, det. Åh, shit.